Yeah, smoke. Ja, okay, hvis den kan du ikke lige spille den der... Er der ikke en, der kan spille soveværelsesmusik på deres telefon, bare lige hurtigt? Oh baby, baby. Er det ikke for hurtigt? Jeg har hentet hele dagen og armen. Bro, man. Må jeg se? Ja, må jeg se. Må jeg se, hvad du har hentet? Okay, vi kører nu. 1, 2, 3, we go. 1, 2, 3, we go. Så lad os med den der. Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg gør sådan her. Har du instrumentalen? Let's check nu, bros. Det ser 10 gange bedre. 10 gange bedre, ja. Hvad er det, I laver? Martin skal arbejde om 2 timer. Hey alle sammen. Vi sidder her i The Move Car. Nej, ja, okay. Hey alle sammen, velkommen til første episode af Opel Corsa Ingen Tur Bus. Mit navn er Isaac, og jeg sidder her sammen med Marle, Hække, Lille. Og her på Valentinsdag, så tænker jeg vil give jer som en gave. Det er en af mine første sange, som kommer ud snart. Den hedder Soveværelsesmusik, og den lyder sådan her. Baby, baby, i aften går det ned. Og jeg har ventet længe for at få dig helt alene. Men i nat har vi masser af tid. For du har fri i morgen, min mobil er slukket. Kun undertøj på, og gardinerne er trukket. For så baby, kom herhen. Jeg har hele natten til at forkende dig. Det 7. himmel venter på billetter. Og vi får ikke brug for stuen danser. Nej, vi får ikke brug for stuen danser. En kaptajn, en sydpilot. Et blå fartøj, kun plads til 2. Fødselsdragten, obligatorisk uniform. Og jeg vil høre dig sige, baby, giv mig mere. Jeg vil høre dig skrige, baby, giv mig mere. Baby, det er så godt. Baby, giv mig mere. Yeah. Hop, patadang. Peace out.